without you. Wow. Åh, for helvede, hvor blev jeg forskrækket. Ja. Vi skal ind og sidde i sofaen. Nej, det skal vi ikke. Vi skulle bare her, ikke? Jo. Det er jeg ked af, Camilla, men hvis jeg skal have en chance, så er du min største konkurrent. Det må jeg nok sige. Ja. Ah, det var sådan, I alle sammen tænkte. Vi har snakket om det i løbet af dagen. Jeg synes eddermame ikke, at det er særlig fedt. Det kan jeg da godt forstå. At sige sådan noget til mig. Hun ved slet ikke, hvad der rammer hende i det øjeblik, at vandet... at de to vand, det bliver mixet, og det røde blod kommer til syne. Camilla, hun er stille et øjeblik, og så får den ellers hele armen. Så I godt nok nogle overfladiske pathatte. Jeg har aldrig løjet over for jer. Aldrig nogensinde. Nej. Du står der også og lyver mig op i hovedet, Bjørn. Ja. Og siger, at det kunne hun ikke finde på. Det gjorde jeg. Ja, flot. Det bliver værst for jer selv. Jeg ryster ikke. Jeg forstår det ikke. Tak, fordi I også lige... Jeg synes, det er så vildt. Det er kun fair at være ærlig, ikke? Ja, ja. Når man trods alt har løjet hele benet. Det, der gør mest ondt på mig, det er at se Camilla gå og græde og være så ked af det, som hun egentlig er. Jeg har allermest lyst til at gå ind og forklare hende, hvorfor for det er sket. Jeg tror bare ikke, at det er det, hun på det tidspunkt lige har brug for at høre. Det var det, jeg sagde i går. Det eneste, de ventede på, det var at få mig ud. Møgsvin, mand. Min mavefornemmelse var god nok med at få Camilla ud, ikke? Jeg kan ikke forstå, at nogen kan være så overfladiske. Selvom det er en halv million, der er på spil. Jeg fatter ikke, I kan holde ud. Holde jer selv ud. Ja, den næste, der har virkelig brug for at ryge. Jeg vil ikke kunne holde mig selv ud ved at lyve en hel dag. Der er ikke nogen af jer, der er værdige vinder. Det er der sgu ikke. Man lyver ikke, så er man ikke en værdig vinder. Selv nogen, jeg troede, jeg kunne stole på. Blandt andet Bjørn. Og så Silas. Jeg skal aldrig se synet af jer mere. Der er ikke nogen af jer, der er nogen værdige vinder. Det er der ikke. Du manipulerer, du manipulerer, du manipulerer, du lyver helvede til. Ja. I sidder alle sammen og siger til mig, det kunne I ikke finde på. Jeg fatter det ikke. Der er ikke nogen her, der sidder der er værdige venner. Slartan, udover jer fire, er værdige venner. Jeg kan ikke se, at der er nogen af jer, der er værdige venner, når man kan gøre sådan noget. At jeg bliver kaldt en uværdig venner, og jeg bliver kaldt alt muligt andet, det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Det er set fra Camillas øjne. Havde jeg haft en stor konkurrent herinde, så havde jeg ikke gjort det alligevel. Men jeg havde ikke set nogen af jer som konkurrenter. Men havde jeg en stor konkurrent, der var kommet ind 7 gange, jeg havde ikke gjort det. Hold da kæft, mand, en flok tøse røve. Det var mig, der fortjente at vinde, men det er mig, der ryger ud nu. Jalousi, det er en dum ting. Mm.
skal lige se, har jeg det hele? Jeg undlader at sige farvel. Jeg kan ikke se jer i øjnene. Jamen, det forstår jeg. Så jeg smutter, og I ser mig aldrig mere. Den der måde, det var manipulation fra fire mennesker. Det kan godt være, det er et spil. Det kan godt være, I synes, jeg var naiv, men jeg bruger hjertet. Hej, hej. Ha' det godt. Yes, yes. Ha' det godt. Den første klapsalve, vi ikke har gjort. Vil du sætte... Jeg tror også, den ruller tilbage. Den er sgu da tung, fandme. Det er en gravstøj. Men jeg føler, vi går det rigtigt. Vores største konkurrent. Ja. Det har givet sig selv.